brugt kvantitative metoder for at finde nogle informationer om Platon. Hvordan hans tænkemåde var, og hvordan hans metode er. Jeg har læst nogle fagbøger, hvor jeg har fundet ud af, at Platon han faktisk fik en stor betydning. Han satte nemlig spørgsmålstegn ved alle dagligdags ting, alt det der er indflydelse på dagligdagen. Altså med almindelige spørgsmål om, hvordan er man et godt menneske, og hvad er retfærdighed? Han havde altså en helt bestemt fremgangsmåde, han udformede sin dialog på, og den måde han diskuterede på. Og for at jeg kunne forstå den metode, så startede jeg med at have et foredrag med Marianne, hvor hun fortalte mig om det. Og så læste jeg videre om det på Universitetsavisen. Det var en artikel. Og han udformede sin dialog således, at han startede med at indrømme, at han faktisk var uviden, og han ikke var i stand til at løse sine egne problemer. Og med hans dialoger udformede sig, så stillede han en masse spørgsmål til sin modstander, hvor han udspurgte nogle dybde spørgsmål, der var ledende. Og på den måde i løbet af dialogen så fandt jeg ud af, at modstanderen faktisk var lige så uviden som ham selv. Og de endte sådan egentlig sådan vildrede, og de kom ikke til nogen endelig konklusion på det. Men de kom med en masse nye tanker og idéer. Herefter så læste jeg Platon Manus, og det synes jeg var rigtig god til at finde ud af, hvordan Platon egentlig tænkte, altså hvordan han brugte sine metoder. Og han i Platon Manus der diskuterer egentlig Platon som Sokrates og Manus, hvorvidt man kan lære eller ej. Og Sokrates tager så slaven som et eksempel på det. Og Sokrates starter med at tegne en kvadrat, som den her. Han spørger så slaven, om han ved, hvad kvadraten er, og han svarer slaven så ja. Dernæst så tegner Sokrates to kvadrater, og Sokrates spørger så, om det er rigtigt, at arealet på den her, det er 2, fordi at den tilsammen har de en længde på 1, og en højde på 2, hvilket giver et areal på 2. Og slaven kan så godt se det, og svarer sig ja på det. Dernæst så tegner Sokrates sådan en kvadrat med 4 kvadrater samme størrelse som den, det vil sige 2 gange den. Og Sokrates spørger så slaven, om den her har et areal på 4, fordi den har en længde på 2, og en højde på 2. Og den er så derved fordoblet. Slaven svarer så ja, det er også rigtigt. Slaven, eller Sokrates spørger så, når man fordobler den her, hvad arealet så vil blive, og slaven siger så, at det må være 8. Sokrates spørger så, hvad sidelængderne skal være på den, og han svarer, at det skal så være fordoblet, og det vil sige, at når de to sidelængderne, eller så må sidelængderne jo være 4, så tegner så den her kvadrat, og han tegner så, at den har sidelængden på 4, og på 4, men det giver jo et areal, 4 gange 4 giver et areal på 16. Slaven bliver så derfor forvirret over det, og ved ikke rigtig, hvorfor det sker. Men så spørger Sokrates om, hvis når 4-delingen var for stor, og 2 det må være for lille, hvad kan så det resultat så være, at længden skal være? Og slaven kan så se, at det må være 3, for det er midt imellem det hele. Og Sokrates tegner så den med 3. Det er jo en længde på 3 og en længde på 3. Men en længde på 3 og 3, det bliver selvfølgelig 9. Her der bliver slaven helt forvirret, og det er her Sokrates mener, at nu begynder slaven at generindre, hvad han egentlig ved. Slaven han jo først troede han vidste det hele, og nu ved han det ikke længere, og så må han jo erindre det, han egentlig ved. Og det er nu det, at Sokrates gerne vil fremvise. Sokrates spørger så, at man kan spørge sig slaven, om man kan tage side, eller man kan tage hjørnerne, og lave en firkant ud af det, og skære igennem, så når man får halvdelen af de små kvadrater. Og det kan slaven så godt se, jamen det kan man godt gøre. Og så tager vi den, og så spørger Sokrates slaven om, hvor meget, når man har 4 kvadrater, hvor meget, når man så deler dem alle sammen 2, hvad man så har. Og så har man så 2
kvadrater tilbage. Og så spørger Sokrates så, hvad 2 gange 4 så er. Og der regner slaven, at det må være 8. Og det er præcis det, som Sokrates vil nå frem til, fordi arealet skulle være 8 som sidst. Og derved har vi resultatet. Og Sokrates mener, at han har fået resultatet, fordi at Sokrates ligesom har spurgt ham hele vejen igennem, og med nogle spørgsmål, sådan at slaven har været nødt til at erindre det hele tiden. Og slaven, fordi at det er noget, han egentlig selv har haft gemt inde i sig. Det har været nogle meninger, som han har haft inde i sig. Det har været inde i hans sjæl, som han bare har været gemt væk. Men for at få et andet synspunkt på det her, så læste jeg også i artiklen på Universitetsavisen, at de ikke mener, at Sokrates lærer slaven noget, fordi at alle de spørgsmål, som Sokrates stiller hele tiden, de er meget ledende og meget indirekte. Og så i bund og grund, så lærer Sokrates ham noget, fordi det er en læringsproces, som slaven kommer ind for. Og det vil så sige, at mennesket lærer noget, selvom Sokrates mener, at man ikke lærer noget.